Da Michael Laudrup forlod Barcelona for et år siden, var træner Johan Cruyff hovedårsagen. Jeg kan ikke holde ham ud mere, og derfor har jeg så taget den beslutning. En konkret konflikt blev løst, men han indskrev sig derefter en endnu større, da han skiftede til Madrids hvide trøje. Barcelonas største rival gennem tiderne. Hay madridistas y hay barcelonistas. Y esto hace afición al fútbol. Esto es bueno. De modo que la rivalidad es muy fuerte, pero yo diría que muy positiva para el fútbol español. He leído que cuando Michael Laudrup se marcha hasta Real Madrid, él puede marcharse de todo el mundo a Río de Janeiro, en Argentina, a Dinamarca, cualquier sitio, pero no a Madrid. Bueno, esto lo dicen los sentimentales, los que el deporte lo miran bajo un prisma sentimental. Klubhandlen er tilsyneladende accepteret i Barcelona. I postgårdstativerne på hovedstrøget Las Ramblas er Barcelonas helte placeret side om side med Madrids. Ligesom folk på gaden husker Laudrup for det gode. Cuando entra al campo le pitaremos porque es nuestro rival, pero creo que en el fondo todos les llevamos dentro. Llevarla esta. Azul y grana. No se tenía que haber marchado. ¿Pero qué falta con Laudrup? ¿Se falta la mentalidad catalana o qué? No, falta que falta, pues que falta. Que falta el Barcelona, nada más. Que falta el Barcelona, nada más. Pues que le aplauden porque es buena persona y buen jugador. ¿No se va a silbar o algo? No se le silbará. No creo. Udover følelser for spillet handler det også om politik. Præsidenter for klubber Katalonien, borgmester for alle egne, politikere af alle afskygninger bakker Barca op, når Madrid er i byen. I den katalanske selvstændighedstrang er Madrid den politiske hovedfjende. Sådan har det været i knap 100 år, hvor FC Barcelona er beskrevet som den usynlige hær, der skal gøre op med statsmagten, især Franco-tidens ydmygelser. Aquí el sentimiento político queda fuera de la puerta cuando entramos. Aquí solo hay el Barça, porque el Barça es de todos, de las izquierdas, de las derechas, de los pobres, de los ricos, de los católicos, de los etcétera, ¿no? Porque aquí y cabe todo el mundo. Sí, en catalán se dice que Barça son más que un club. ¿Qué significa? Sí, significa que es más que un club de fútbol con la misión de meter una pelota redonda dentro de 3 palos. Para que haya barcelonistas que nunca han visto un partido de fútbol, nunca han estado en Barcelona, nunca han visto el mar, para que sean barcelonistas tiene que ver algo más. Y este algo más es un sentimiento, es una forma de interpretar la vida. Somos catalanes y catalanistas, pero sin excluir a nadie por el solo hecho de no ser catalán. Aquí solamente se habla de una cosa, que es el Barça. Madrid har sine få tilhængere i de katalanske, her blandet med et par danske foran spillerhotellet i midtbyen. Et par hundrede venter på ankomsten sent på aftenen i timevis for at få et glimt af de sandsynlige kommende mestre, eventuelt et foto til albummet. Madrids TV sender direkte fra hotellet. Natten igennem overvåges hotellet af fans, og de bevogtes af et kæmpe politiopbud. 1000 mand er i arbejde til fodboldkampen. Og næste morgen fortsat mange fans og politieskorte til stadion for at undgå det værste hysteri. På stadion bryder et forvarsel om den fjendtlige stemning ud, da holdet og især Michael Laudrup annonceres. Tonen er lagt trods den øverste Barcelona-ledelses ønske om at vise Laudrup respekt. Usted lo sabe, conoce este, ¿no? Pero este Laudrup, ¿no? Claro, muy bien, muy bien, muy bien. Aquí hay mucha gente que aún piensa en Laudrup, porque fue un hombre que dejó un gran recuerdo en las dos vertientes. En la futbolística, gran jugador, y en la personal, un hombre estupendo, como pocos hombres dentro del deporte hay. Laudrup era un señor. En dansker er udset til at være syndebuk i dette klassiske opgør, hvor prestigen, politikken og æren står på spil. Madrid kan stikkes, hvis han sættes ud af spillet. Lo querían han sido los que más lo han pitado porque no soportan verlo con la camiseta de Madrid, ¿no? Traidor, sí. Laudrup se fue de aquí habiendo fichado por el Madrid. Y es un traidor. Michael Laudrup tabte den psykologiske kamp mod FC Barcelona og 115.000 passionerede tilskuere. Hån, had og ydmygelse. Laudrups mareridt blev til Madrids krise. De tabte kampen.
Hvordan opfattede du selv den aften? Jamen altså, det var selvfølgelig skrækkeligt, ikke? Også fordi man havde, som jeg har udtalt nogle gange siden, mener jeg til at opføre mig pænt over for Barcelona, især det her år, hvor jeg måske havde haft utrolige muligheder for at sætte mig selv i fokus ved at tale om Madrids bedrifter, eller snakke lidt skidt om Barcelona med det år, de har haft, som har været rigtig dårligt, ikke? Det har jeg ikke gjort, fordi jeg mener, at respekt er det vigtigste, en af de vigtigste ting her i livet. Og derfor synes jeg, det var en utrolig skuffelse. Men som alting så, inden var det ligesom, det var lidt uklart for mig det hele. Jeg må sige, efter kampen, der har jeg ligesom haft en afklaring på det her, og har faktisk er stadigvæk dybt skuffet, og vil nok være det i lang tid. Men hvad er din egen forklaring på, at du får sådan en behandling? Jo, men det er jo som min ven Casau siger, altså Barca, det er noget specielt. Det er mere end en klub, som de også, som de siger, og havde jeg spillet for hvilken som helst anden klub i hele verden, så havde der nok været 100.000, som havde rejst op og klaret af mig, da jeg kom ind og da jeg gik ud. Problemet er bare, at det var altså lige præcis den eneste klub i hele verden, jeg ikke måtte vælge, som jeg har valgt. Og det er jeg ked af. Det kan jeg desværre ikke gøre noget ved. Jeg har valgt ud fra, hvad jeg synes, der er det bedste for mig, eller hvad der var det bedste for mig dengang, og det har jeg jo altså også vist at være rimelig rigtigt, eftersom vi jo sidste uge, eller den her uge, vandt mesterskabet. Men for at gøre det hele kort, så vil jeg sige, at vi kan jo se, at selv 9 måneder efter, der bider det stadigvæk inde i dem, ikke? Måske også fordi det er gået godt for mig og Madrid. Så må vi så se, om der også går 9 måneder med mig, før at jeg glemmer det her. Men nu mister med Real Madrid. Er det sådan en triumf for dig? Ja. Set i forhold til behandlingen? Nej, slet ikke. Altså det der med bande af eller sådan noget, det er slet ikke mig, selvom jeg må selvfølgelig sige, at rent følelsesmæssigt og som menneske har det været en hård uge, ikke? Fordi det har været helt ned at vende og så helt op igen, ikke? Og det er rimelig hårdt at være ude og røre de 2 yderpunkter på kun 7 dage. Men så du kunne altså ikke finde på at vende tilbage til Barcelona og sige, okay, bare se, nej, slet ikke. Altså det er jeg slet ikke typen på. Heller ikke, selvom du blev så dårligt behandlet? Nej, det er jeg ikke. Det kan godt være, der går lang tid, før jeg glemmer det, og før skuffelsen det ligesom er ude, men jeg vil ikke bruge. Jeg hader selv, jeg synes noget af det værste, man kan gøre, det er at håne og ydmyge folk, så det vil jeg heller aldrig selv gøre. Tak skal du have.